Jamen, sådan et 11.000 800 kvinder blev voldtaget eller forsøgt voldtaget mellem 2018 og 2020. Årligt blev cirka 24.000 kvinder voldtaget i Danmark eller forsøgt voldtaget. Det bliver en lidt længere video, for der er lidt problemer med tallene, som kræver, at vi pakker lidt ekstra ud. 11.800 er enten blevet voldtaget eller forsøgt voldtaget i perioden 2018-2020. Men 24.000 bliver hvert år forsøgt voldtaget eller voldtaget. De tal hænger ikke sammen, og det er der en god grund til. De 24.000 stammer fra en undersøgelse fra Syddansk Universitet, hvor man faktisk gik ind og redefinerede begrebet voldtægt, så det ikke længere er passet til den juridiske definition for at nå 24.000. Det er et problem. De andre tal kommer fra offerrapporterne og er mørketal eller estimater. Og de har ligget mellem 3600 og op til 15.000 afhængig af, hvilket år og spørgeramme man kommer ind i. Og det er klart, at med sådan en stor forskel, der skal man i hvert fald være en lille smule kritisk, hvordan man bruger tallene. Det er også relevant at være en lille smule forsigtig, når folkene bag offerrapporterne selv skriver, at det estimerede antal ofre for voldtægt er baseret på få observationer og derfor forbundet med stor usikkerhed. Eller materialet er for lille, og usikkerhederne bliver dermed for store. Eller det skal kraftigt understreges, at tallene vedrørende voldtægt er baseret på meget få observationer. Det, de egentlig siger, det er, at vi må ikke bruge dem som hård fakta, for det er de bestemt overhovedet ikke. Det er stadigvæk de bedste tal, vi har, men vi er nødt til at være opmærksomme på, at det er estimater baseret på meget få observationer, og dermed kan man ikke bare gå ud og sige, at der er x antal, der bliver voldtaget eller forsøgt voldtaget hvert år, som hård fakta, for det er det ikke. True story.